Så bare. Bertram, skal du ikke over efter din storebror? Du er det ikke efter Magnus Hansen? Ja, det var farligt nu. Hej. Hej. Sådan, ja. Så er din tur. Kom, det var godt. Ja. Det var godt. Det var godt. Fremad, Sand. Og så slår du rigtig hårdt. Det var godt. Flot, Bertram. Hurtigt hen. Så slår vi til. Ja, for søren. Og en gang til. Ja! Så. Det er fordi den ene her, den er for han fik den. Først og fremmest så er det Mads Skønemann. Kattekongen. Hvad er det for de små eller mænd? 0 til 5 år. Men jeg regner med, at Mads Skønemann, han hedder det samme for enden, og hvad er der, han ikke har? Der var en god pointe. Han kommer stæsende nu. Det er jo stor min tid. Og det er dronning. Det var ham, der tog tønden ned, ikke også, Bertram? Ja. Kattedronning. Og det sidste får en stykke også. Og konge, det er en Anton, men jeg har ikke noget efternavn på ham. Er det ikke?
Anton Madsen. Anton Madsen. Nej, det er rigtig nok der. Det var et meget godt løbe. Nogle sten. Er det nye Ben 10-spil? Skulle vi ikke lige tjekke op på, hvad det kostede, så I kunne finde ud af, hvor mange streger I skulle have? Hvad, Magnus? Var der ikke noget med, at I skulle købe det sammen? Jo. Og jeg allerede optjent, hvor meget var det? 80 kroner. Det er 7 tiger. 7 tiger, ja, det er rigtigt. Og så sagde far, at I skulle nok have 20 tiger mere. Ellers så må I ringe ned til... I kan også... Du kan også... Ved du hvad? Du kan være smart. Du kan gå ind og ringe til farfar og spørge, om han også kunne tænke sig at støtte op om det. Ja. Hvad? Jamen, det tror jeg, han siger nej til. Du kan prøve at ringe til ham. Jamen, jeg tror, han siger nej til. Telefonen står derinde. Nej, far, ikke. Det er for hurtigt. Så prøv at kigge ind i det her kamera. Og så spørg ham her. Så sender jeg det her ned til ham. Far, vil du godt give 100 kroner til os, please? Så er det virkelig sødt.